Når vi skal i gang med at producere en e-læring, er der en række beslutninger, der skal tages. Herunder bør I overveje, om der i filmen skal være animationer og underlægningsmusik. I programmet, vi anvender til optagelse, findes en lang række eksempler. I det følgende kan du blive inspireret til nogle af mulighederne. Jeg har sammensat tilfældige musikstykker til de enkelte animationer. Jeg håber, du blev inspireret til at kunne vælge noget animation og underlægningsmusik til din e-læring.